Her i Søfartsdirektoratet, der har vi jo open door policy og ret store glasvinduer. Så alle, der går forbi, kan jo se, om du arbejder eller ikke. Men det har jeg udviklet en løsning for. Det her, det er en sensor. Jeg sidder på PC'en, laver noget andet end arbejde. Sensoren registrerer, at nogen kommer. Det sætter i gang i en meget avanceret sekvens. Så minder ud i en handske, der falder ned og trykker på alt tab. Det er umuligt at se. Det er et perfekt system. Du, den rapporten ser vi etterpå. Hvordan går det med den? Det går godt. Det går super godt. Jeg har arbejdet med det hele dagen. De har gjort det igen, det danske fodboldlandshold. Dansk fodbold, største triumf af en kendsgerning. Cifrene har vi her. John Jensen, Kim Vilfort.